Vi skal skabe lidt orden, så vi går over til venstre og åbner det såkaldte outliner-vindue. Her der kan vi se alle de forskellige elementer, som findes inde på scenen til højre. Vi tager dem en af gangen og navngiver dem. Det første her, det er Window, Big. Det næste, det er Window, Big, Glass. Det næste er Window, Right, underscore, Glass. Det næste er det her. Window, right, frame, altså ramme. Så har vi her, og I kan se, at jeg har valgt flytteværktøj, fordi så kan jeg, hvis jeg er i tvivl om, hvad det er for et objekt, lige hurtigt trække det frem og se det. Det er døren. Kalder vi door. Det næste er, det er selve huset. Jeg kalder den wall. Så har vi her, der skal jeg om på den anden side. Det er window underscore left glass. Og den næste er window left frame. Og det er taget roof. Og så har vi en pillar, søjle, right, så højre, og vi har en pillar left.